Hej YouTube, jeg vil gerne lave en video, hvor jeg synger lidt, men altså min mikrofon er lidt åndssvag, så det kan godt være, at det ikke lyder så godt. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal synge 2 sekunder. Jeg får lige noget inspiration. Okay, jeg prøver at kaste mig ud i en, der hedder Klumpen med mit hjerte. Kan du huske, da vi sås for allerførste gang? Pige, jeg kunne godt lide din klang. Nej, vent lige lidt. Undskyld lige, jeg skrev lige det ind. Okay. Ha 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 ha. I'll never be good at 7 o'clock. Rubbing my fingers, whenever I anything I have, I can be a little thin. Somebody ought to tell me that I'm gonna be alright. Alright, crazy, crazy up in here. He's in my head. I know I'll be out of here. Alright, crazy, crazy up in here. At least in my head. I don't want to be out of here. Det var så Falulu. Falulu? Hvad? Falula? Og jeg håber, I kunne lide det. Jeg vrøvler i teksten. Jeg kender den ikke ordentligt. Det var lige den, der faldt mig ind. Så det må jeg undskylde. Men jeg håber alligevel, I godt kunne lide videoen. Jeg håber, jeg får en masse likes. I kan gøre det her. Men jeg synes, I skal tage den her. Den der. Så jeg håber, I tager det. Husk, den der. Ikke den der. Det gør mig ked af det. Okay. Men jeg håber, I tager den her. Farvel, YouTube.